Da du talte i telefon med Frederik tidligere, der nævnte du, at et scenarie, hvor Rusland de står på grænsen til Danmark, det måske ikke er realistisk. Mm-hmm. Hvorfor er det så vigtigt at have et stærkt forsvar, måske et totalforsvar i Danmark? Som... Fordi det at have et forsvar, det er ligesom at have en forsikring. Det kan godt være, at det ikke er særlig sandsynligt, at det går galt, men det er ret fedt at have en forsikring, hvis det går galt. Og det er også sådan, forsvaret er, og i en tid, hvor Rusland spiller med musklerne mere og mere. Der er jo ikke nogen, der ved, hvor vi er henne om 10 år. Der synes jeg, det er ganske fint, at vi har et forsvar, som kan gå ind, hvis det er nødvendigt. Men altså, der er jo flere, der siger, at den her Ruslands stærke mand, det er jo ligesom en hypotese, som der måske ikke rigtig er sand. Hvordan kan det så være, at det er jeres holdning? Den blev hurtigt meget, meget alvorlig i Ukraine og Georgien, må man sige. Så jeg tror, man skal passe på med at undervurdere, at Putin, at han agerer i høj grad som en gammel storpolitisk kriger, hvor det handler om at tage så meget land som overhovedet muligt. Og det mærker man også i Estland, for eksempel, hvor vi har soldater lige i øjeblikket. De er godt nok ikke særlig trygge situationer. Det kan jeg også godt forstå. Der skal Danmark selvfølgelig også løfte deres opgave i forhold til at sikre vores fælles forsvar. Men altså, fra Ruslands grænse til Danmarks grænse, altså der er der jo en del vej alligevel. Vil man ikke have tid nok til at forberede sig på, hvis en eventuel invasion, hvis det er scenariet? Jo, men hvis de går ind i Estland, så er vi altså i krig, fordi Estland er en del af NATO. Så har vi ikke så meget tid. Så er der krig. Så kan vi så diskutere, hvorvidt det er sandsynligt. Jeg tror, at det bliver mindre sandsynligt, hvis vi har et forsvar, som gør, at Putin ikke er interesseret i en krig med os. Okay, så I mener, at man skal ligesom være proaktiv? Forudsætningen for, at vi ikke får en krig med Rusland, det er, at Rusland ikke mener, at de kan vinde den krig, for mig at se. Okay.